Çok deli bedhunel kistas değil teyme telunien Uuuu Pianetisia, Alibert, du er så lækker! Min landsby er blevet brændt ned for øjnene af mig, og jeg skal finde Kransvær, som ikke har den fjerneste idé om, hvor ligger hende. Så kan du for fanden ikke være stille i bare 5 minutter, så jeg kan få lov til at tænke? Hey, jeg kunne også synge en barbarsang i stedet. Guds skyld, nej. Og Kran, han drog sit